Hvad så, YouTube? Og velkommen tilbage. Jeg slår at svare ham. Jeg spiller ind på Tavnesøveren igen efter lang tid, og jeg har slet ikke været inde i lang tid. Fordi jeg har haft en masse andre at lave, men jeg har fået fjernet bjerg herop, så jeg kan få udvidet en masse. Til alle dem, der nu engang kommer ind. Der er ikke så meget aktivitet med herinde, men dem der er herinde, de kommer hver dag, og det er satme fedt. Jeg elsker dem der er herinde, og længere er den egentlig ikke. Så det jeg gerne vil den her gang, det er faktisk få udvidet lidt. Fortæller lidt informationer, hvad der er sket og så noget. Og ja, og så er det lige for tømt. Jeg kan se, der var en, der var til salg her. Plot for sale. Ej, er det 500 sætter dem til? Plejer det ikke bare at være 100? Nej. Den der tager vi altså også lige. Sådan. Så er der i hvert fald tre grunde, folk kan komme og få lidt på. Men der har været en bug åbenbart i mit jobsystem. Hvor man åbenbart kan et eller andet som farmer, jeg ved ikke hvad. Jeg ved ikke hvad der var fejl med det, men der var i hvert fald et eller andet galt. Hvor fanden er min hånd henne? Sådan. Og det har gjort lidt, at der var en person, der fik rigtig mange millioner. Han har så fået lidt penge igen, kan jeg se, men lidt har sgu også lov til at være ret. Og det ved jeg ikke, hvordan det er sket, men det finder jeg ud af på en eller anden mærkelig måde. Men jeg har fået lavet jobsystemet om, så det ikke burde give alt for mange problemer. Og desværre kan jeg ikke engang se. Nej, det er også lige meget, men det er i hvert fald ham der hedder Markus, som har gjort det. Så ham har jeg taget penge fra, og ham holder lidt øje med for at se, hvad fanden der er galt. Og så er jeg med at få lavet shoppen også. Så hvis vi siger spawn, så er vi nemlig for gang med at lave den. Og den er faktisk begyndt at komme rigtig godt i gang. Så prøver vi at se noget her. Der. Så har vi faktisk begyndt at få sat skilte op hele vejen. Vi mangler faktisk ikke engang halvdelen tilbage. Så det er rigtig godt. Og det er der rigtig mange, der har været glad for, eller der bliver glad for, når den kommer. Og der kommer måske MCMO, når engang får tjekket jobsystemet igennem ordentligt. Det burde ikke være det største problem nu, jobsystemet, fordi at de priser i shoppen og jobsystemet, jeg kører, det kommer ind fra en faction server, jeg spiller på. Det er nemlig samme priser som derinde, samme job config og det hele. Fordi så er jeg sikker på, fordi derinde er der i hvert fald ikke kommet nogen fejl med det endnu. Hvad jeg ved af. Og de har også MSMMO, og siden det ikke er fucket op for dem endnu, kan jeg også godt gøre det. Det er intet problem med det. Og så er det jo, så er den jo egentlig ikke bare længere. Så det er jo sådan set bare lille information, at der kommer MSMMO. Og det hedder ikke FOM her. Og jobsystemet, det virker efterhånden også. Jeg ved ikke, om der skal laves lidt mere om på det endnu. Det finder vi ud af. Eller om jeg måske tager penge fra alle sammen. Det ved jeg. Jo, det kan jeg vel godt gøre. Tage penge fra alle, der er på hele serveren. Maybe. I don't know. Men det finder vi ud af. Men længere er den ikke så. Vi skal have fjernet den. Fordi vi skal have udvidet. Men jo, jeg vil bare have lov til den bro derovre, eller den anden sti derovre. Og så ved jeg ikke, hvordan jeg så skal udvide. Men det må vi jo finde ud af. Og jeg har faktisk glemt at sætte tid på, så jeg ved ikke en skid om, hvor langt det er op for.
Så det er med godt ramt. Sådan. Og så er det bare fyldt op her. Og fordi der ikke kommer det så, og fordi der man kan bugge alt muligt inden der og sådan noget. Der kan du bare sætte den og så fjerne den og sætte den og fjerne den og sætte den og fjerne den, og så er det de. Så never, det kommer never. Og skal vi så have den der måske så? Det vil det ikke se pænt ud. Nu fik jeg næsten fyldt hele inventory op nu. Fordi det var meningen at lave grunde og sådan noget, så... Jo, jeg har fået lavet en masse plads her, så det er fedt nok. Fejler jeg, man. Og der kommer faktisk også snart en trailer video inden fra FactionCraft af, som jeg er i gang med at lave dertil. Fordi jeg gad godt prøve at lave et eller andet en eller anden video, hvor jeg prøvede at redigere, hvor jeg faktisk brugte masser af tid på at redigere. Så det har simpelthen gjort der. Og den glæder mig simpelthen til at den kommer ud, fordi at den er brugt lang tid på at lave. Så det glæder mig til. Og der er også noget for den anden der, ja. Men det er mere sådan lige at få holde øje med, at folk ikke bare smadrer deres fucking... Ja, og ham der, han... Han kommer væk, ham der. Hvem fanden er det, der har det? Det er en der til salg. Når jeg lige så har fundet ud... Nej, det kan jeg ikke engang gøre, sikkert. Det er sikkert så gammelt, at jeg ikke kan det. Når jeg lige finder ud af, hvem fanden det er, så... sker der land. Jeg ved ikke hvad. What the fuck? Bare til tomskylde. Fair nok. Men jo, det er det, man lang tid har været inde. Og den her kan vi også godt fjerne, fordi de kører slet ikke. Det virker slet ikke med det der. Jeg kan slet ikke huske halvdelen det, jeg har været i gang med herinde. Jeg har bare ladt det være, og så har det bare kørt. Vi skal have lavet om et chess-system dernede. Men ja, det her det var egentlig bare lige nu for nu. Nu, ja. Så næste gang, der laver vi noget mere noget. Jeg begynder at lave lidt nu også, rydde lidt op i forskellige ting, og... Sådan få lidt styr på den server her igen, fordi den har jeg sgu ikke haft tid til, så det kører lidt af sporet. Så jeg vil smutte nu, og så tak fordi I smed i 20. Vi ses på et andet tidspunkt. Hej.